Filmer. Sigfred og Lone, nej, Sigfred og Lone, nej, Sigfred og Lone, de gik sig en tur. Sigfred blev lun, og Lone blev sur. Hun sagde, slemme dreng, hvad er det du gør? Så ved jeg ikke, at sådan en pige som hører sig bør. Frida, hvad var det, du sagde, hvad var? Jeg sagde, at du var en rumpetosk. Jamen før. Skal jeg sige? Nej, jeg siger, du skal opføre dig anstændigt. Det gør jeg da også. Og være en nobel herre. Jeg vil gerne synge en sang. En af de gamle klassikere fra 1960. Den handler om en lille dinosaur. I'm a little dinosaur, I'm a little dinosaur, I'm a little dinosaur, and I'm planning to go away. Oh no, please don't, oh no, please don't go. I'm a little dinosaur, and I'm planning to go away. Goodbye. Oh, where's that little dinosaur? Oh, he must have gone away. Oh, where's that little dinosaur? The kids will wake up in their beds and ask, where's that little dinosaur? Where's the little dinosaur? Oh, little dinosaur, please come back. Oh, yes, I'll come back. I never really planned to go away. Oh, yes, I'm a little dinosaur. I'm a little dinosaur. I'm a little dinosaur, and I never really planned to go away. Og det var en, de kom sådan. I'm a little airplane, yeah. Herovre har vi en af de tossede nede på Brejning. Nå, Jørgen, kan du godt lide her at være på Brejning?
Ja, det er da godt nok. Jeg ser, I laver flyvemaskiner. Det er ellers flot lavet, den flyvemaskine der. Ja, det er rigtigt. Hvordan er det ellers at være her på Brejning? Det er godt nok. Og ja, så spørger vi den unge dame herovre. Goddag, fru. Er de seksuelt afsporet? Nej, det er tværtimod, jeg er stærkt uoplyst. Uoplyst? Ja. Så må vi hellere trække gardinerne fra. Eller for, måske. Okay. I'm a little dinosaur. No, I'm not a dinosaur. Please. Og her kommer morderen ud af retssalen. Vi står og prater med tv-kameraerne. Ja, det er morderen. Det er morderen. Han myrdede 30 jøder i en KZ-lejr. Ved at sparke dem i, så de fik... Oh, I have just bought a little dog. It must be on the film. Den forstår jeg ikke, den der.